Vision plugin, let's go. Det er sådan noget, man gør i Nykøbing, eller hvad? Så laver man zumba. Ja, ja. Lige du ved, så de er lidt op. Jeg ved ikke bare, skal vi ikke bare spise som i dem? Nej, jeg tager rigtig af nu. Bare ikke bruge til at børste tænder. Thank you.
vi der i halvanden time. That was a good walk.